Jeg er biolog, og som biolog kan man arbejde i kommunen, man kan arbejde i en privat konsulentvirksomhed, man kan være formidler også, naturvejleder, man kan være underviser, og så kan man være sælger for virksomheden. Jeg er ansat i Thisted Kommune som natursagsbehandler, og som natursagsbehandler er man en myndighed. Jeg skal beskytte naturen, og jeg skal også lave nogle naturprojekter, som handler om at bevare værdierne og det, der er ude i naturen. Hej. Altså, min vej til at blive biolog, det er, at jeg er vokset op tæt på naturen, og jeg har lært at holde af den og benytte den, og er blevet opdraget til, at vi også skal beskytte den. Det har ikke været tradition i min familie, at man skulle have en stor, flot uddannelse, men jeg er ligesom blevet opdraget og er vokset op med, at det er godt at have en uddannelse og godt at tage sig en uddannelse. Og så den der bekendtgørelse, de henviser til her, den har jeg her. Altså der står her, altså I pakker i kapitel 12, kommunalbestyrelsens afgørelser efter loven eller de regler, der udstedes efter loven. Min fornemmeste opgave, det er at beskytte naturen. Og derfor skal man have tilladelse til for eksempel at bygge eller plante, hvis der er noget natur, der skal beskyttes. Ja. Hej Jesper, det er Mathilde Busen, Thisted Kommune. Så har jeg også en fornem opgave i at sætte naturplejeprojekter i gang, hvor vi skal have fat i en lodsejer og spørge, om ikke han har lyst til at få nogle dyr til at græsse sit areal. Og jeg vil egentlig bare høre, hvad du synes om projektet som ejer af den matrikel, du har derude. I en kommune er der rigtig mange interesser, der skal varetages. Der skal være skoler og gode veje og plejehjem. Og samtidig så skal der også være god natur. Og derfor handler det om at få den bedste og mest natur for de penge, vi har. Altså det vi skal, det er, at vi skal ud og kigge på et område, altså en grøft, som vores vandløbsfolk rigtig gerne vil rense op. Og det er fordi, der er nogle sommerhuse herinde, som har nogle problemer med oversvømmelser på deres grund. Min faglige viden fra uddannelsen bruger jeg i og med, at jeg skal ud og kigge på naturen. Jeg er botaniker og kender blomsterne, og blomsterne fortæller mig om, at naturområdet er beskyttet. Og om jeg skal give tilladelse til for eksempel at bygge dybt. Ja. En arbejdsuge for mig er 37 timer. Jeg har flekstid, så nogle dage kan være lange, og andre dage kan være korte. Og derudover kan jeg have aftenmøder, hvis jeg skal ud og tale med nogle borgere omkring et projekt. Det er perfekt. Har I haft tør at være hele dagen? I mit job er det vigtigt at gå ud og møde borgeren, hvor de er, og kan kommunikere og forklare det faglige på en forståelig måde. Det er ikke altid, de forstår, hvad de egentlig må og hvad de ikke må. Nogle gange er det også svært at forstå, hvad naturværdien er på deres arealer, og det skal man også kan forklare. Den har jeg kopieret. Ja, super. Jeg synes, mit arbejde er spændende, fordi at jeg beskytter naturen og sørger for, at den ikke forsvinder. Samtidig så prøver jeg også på at gøre naturen bedre, så vi alle sammen kan komme ud og nyde den.